Stop. Den skal ikke være i papir. Den skal i restaffald. Og hvis du er i tvivl, så smid den i restaffald. Hey. Wow! Du kan ikke se, der er plastik på. Og madrester. De skal i restaffald. Ja. Stop. Det her, det er en karton, så der skal faktisk noget plastik. Og du kan se, der er mere mad i. Når der er god tommelfingerregel, er der mere mad, der er emballage, så skal det bare i madaffald. Ja. Så i madaffald må der altså gerne komme emballage i. Men hvis der er mere emballage, end der er mad, så anbefaler vi, at I smider det i restaffald. I plastaffald, der vil vi gerne have ren plastik og tømte kartoner. Og hvis det er beskidt, så skal det være restaffald. I pap og papir, der vil vi kun have rent pap og papir. Så hvis der er været i kontakt med mad eller vådt, så skal det i restaffald. Og de her nede fra kantinen, de skal også i restaffald, fordi der er plastik inde i, og de som oftest har været i kontakt med mad. Hvis du er i tvivl, så smid det i restaffald. Men hvis du vil sikre dig, at dit affald det bliver genanvendt, så husk at sortere. Og til sidst vil vi lige nævne, at i vores pantskraldespande må der ikke komme glasflasker i.